Mikkel Kister her. VM første udfordrer. En mand, som måske er på vej mod en rigtig VM-titel. Her gælder det VBC's internationale titel. Mikkel Kessler starter fuldstændig, så er det debut ved at kigge modstanderne. Ja, det er en rigtig god dyb en, hvor effekten faktisk nok kommer lidt efter. Han sad lige i solarplexus. Lidt omkær af publikum piver, de ser den på skærmen, og det kommer de til. Så er det. Det er lidt ærgerligt. Ja, det går så stærkt, men den sad lige i solar plexus. Det bliver spændende at se den fra den anden side, fordi ja. Han stod med ryggen til, at der er en god retning. Men egentlig lidt unfair, at publikum piger. Prøv at se der. Der. Lige nøjagtigt i solar plexus. Effekten kommer først lige et par sekunder efter. Det er egentlig lidt synd, at et så perfekt slag bliver misopfattet. Ja, det var, han var det anden eller der tredje gang, han rammer ham først. Ja, men prøv at se, hvordan han får hele kroppen ned. Det er første omgang, du blodet der engang begynder at cirkulere ordentligt rundt i kroppen. Og så bliver du fanget. Der var stort set ingenting skidt. Nej, og så bliver du fanget i prøv at se, hele kroppen. Og effekten kommer først lidt efter.